2290'eren er en meget komplet maskine i dens featureset, kan man sige. Den kan både lave dynamikmodulation, panoreringsmodulation og delaymodulation, alt sammen på samme tid. Og det gør den enormt kompleks, men også enormt komplet. Det er en alt-i-et-maskine i forhold til delay og modulationseffekter. Ja, selve delay-linjen er faktisk digital, men kører ved en meget, meget høj sample rate, omkring 1 MHz. Mellem 0,5 og 2 MHz sådan set, fordi den også kan moduleres, hastigheden på delay-linjen. Men udover det er der så også et ret avanceret støjstyringssystem i det. Den er jo digital også i hele interfacet, kan man sige. Det ryger ind i en mikrocontroller og bliver lagt der, og det er også derfor, at du kan lave presets og sådan noget. Og det var jo egentlig også ret vildt i 81, at man kunne trykke på en knap, og så var alting en helt anden lyd. Og så kunne du trykke på en knap igen, og så fik du noget helt andet igen. Plus at den havde de her 5 effektsens også, så du kunne sådan set koble andre pedaler eller andre maskiner ind i de sens, og så på den måde skifte, hvad der var med i presetsene, alt efter hvad du sendte til. Så derfor er der egentlig en del, der også har brugt den som sådan en preset-håndteringsmaskine. Oprindeligt er det jo en mono-in-maskine. Den har kun en indgangskanal, men den har så 2 udgangskanaler. Og noget af det, den har været brugt meget til, det er altså originalt, er egentlig at tage et monosignal og få det til at blive større. Altså, så for eksempel ved at lægge det lede i den ene side og direkte signalet i den anden side, eller panorere dem frem og tilbage, eller bruge den her Corros-effekt, jeg snakkede om før, hvor man har nudgesene til at lægge modsat. Det gør, at man kan lave nogle fede stereosignaler ud fra et monosignal. Hvis man sætter det ned på dynamikmodulation, så er der forskellige måder at dokke på. Der er 6 forskellige i alt. Fordi i envelope-versionen, der dokker den på en måde, og den er der så både en normal version og en reverse version. Og i trick-versionen, der har den også 2 måder at gøre det på, med reverse og ikke reverse. Men udover det, så ved at bruge special key 13 og justere feedback thresholdet, så kan man styre, hvor meget af feedbacket, der bliver dokket også. Så alt efter, hvordan man justerer delay-dockingen i forhold til feedback-dockingen, så kan man få ret forskellige ting ud af det. Så det er derfor, jeg siger, at der er 6, fordi altså, egentlig er der 4, men ved at bruge de her tricks med delay og feedback thresholdsene, så kan man få ret mange andre ting ud af det også. Altså, der ligger en envelope-detektor i den, som også er ulineær. Der ligger en diode i et feedback loop, som laver nogle sjove ting. Og den ulinearitet, som det laver, det bliver faktisk modkompenseret inde i mikrocontrolleren, har jeg kunnet måle mig frem til, fordi når man ændrer threshold-værdierne, så er der hele tiden samme afstand ved det, lige meget hvad niveauet er. Så den kompenserer for det igen. Men til gengæld så er attack-release-tiderne på envelope-detektoren, de er jo så niveauafhængige. Så for meget høje niveauer, der releaser den sådan set hurtigere end for lave niveauer. Hvilket er ret fedt at have en envelope-detektor, der gør det på den måde. Det virker meget fint, sådan så man ikke kommer til at hænge i et eller andet ting, man ikke vil have. Så hvis man sætter den på dynamik og sætter den på envelope, så komprimerer den delay-signalet alt efter hvor højt man spiller. Så hvis man sætter den omkring 30 i depth, så bliver delay-signalet ikke højere, lige snart den rammer threshold. Og hvis man sætter den højere op, så gør den sådan set delay-signalet lavere, når man spiller endnu højere. Så det er meget fedt for at fjerne delayet, når man spiller højt, og så kommer det tilbage, når man stopper med at spille. Men det kører på sådan en forholdsvis pæn kompressionsslope, kan man sige. Hvor hvis man sætter den i trick, så er det meget mere sådan, at den cutter det af, og den påvirker så også feedbacket, så den på den måde også forkortede det i trick mode. Tilbage til envelope, hvis man sætter den i reverse, så påvirker den både direkte og delay-signalet. Så man kan lave sådan nogle soft attack-lyde. Fordi når man så for eksempel starter med at spille på en guitar, så fjerner den anslaget, og så kommer lyden ind for både direkte og delay-signalet. Det kan være ret fedt, hvis man gerne vil have en guitar til at lyde som violin eller et eller andet, sådan i den dur. Trick reverse, den gør så også sådan noget, hvor den skruer op, når du spiller.
Og det kan egentlig være ret fedt, hvis man for eksempel har en vokal, som du gerne vil have til at blive rigtig fed, sådan tyk. Så lægger du noget delay på, også med noget feedback og sådan noget, sådan, så der kommer rigtig meget gang i den, mens du synger. Men lige snart du stopper med at synge, så er den bare tør igen. Så er det væk. Så du får slet ikke den der ting, der nogle gange kan blive irriterende ved delays, med at de kommer til at tage fokus, når det ringer ud. Men du får stadig lavet det rigtig fedt, mens du spiller. Og det kan også være super fedt til at tage noget mono og gøre det mere stereo og sådan noget, at du så kan virkelig beefe det op med en hel masse delay og feedback og ting og sager, lige imens der er lyd. Men at når du så stopper, så er det væk. Og du kan selvfølgelig styre graden af det på depth og styre, hvor meget den skal påvirke feedback i forhold til delay-signalet ved at ændre i special key 12 og 13. Mange af de originale delay-maskiner, eller sådan gamle delay-maskiner, de kører med det der bucket brigade devices. De har ikke en særlig stor dynamisk range. Nogle af de tricks, der så er blevet gjort, for eksempel i SCF-pedalen, det er at sætte noget compounder-system ind før og efter de her, altså selve delay-linjen. Og det kan man undgå i den her, fordi at den kører med den her Delta Sigma-lignende konverter. Det er en måde at konvertere fra en analog til digital på tilbage igen. Der var det her egentlig en af de første enheder, der brugte sådan en type konvertering. Og det er også derfor, den kører så høj en sample rate, fordi den bruger den slags. Men den laver så ikke det næste step, man normalt gør i moderne konverter. Der laver man så et anti-aliasing filter og downsampler det igen. Men det gør den her ikke. Den kører det hele ved den høje sample rate, sådan set. Så det er kun halvdelen af en Delta Sigma konverter, kan man sige. Men den er jo meget anderledes end mange andre digitale, fordi at i stedet for, at man modellerer læsehovedet i delay-linjen, altså det kan man kan ændre, hvor læsehovedet kører hen ved at ændre delay-tiden. Det kører sådan set direkte på den parameter. Men modulationen til gengæld, så når man slår delay-modulation til, så ændrer den ikke læsehovedet. Den ændrer hastigheden på delay-linjen i stedet for. Så det gør faktisk, at den modulerer på samme måde, som en bånd-ekko vil gøre. Og også samme måde, som BBD-enhederne gør. Så chorus og flanger og sådan noget, der er bygget på BBD, og den får faktisk samme sound som dem i selve modulationswaveformen, kan man sige. Det er ret fedt. Fordi at de digitale versioner, hvor det bare er læsehovedet, der bliver moduleret, der får man ikke den dobbeltmodulation, der ligger i den her, fordi det både bliver moduleret ved skrivetidspunktet og ved læsetidspunktet. Og det gør, at selve modulationslyden bliver meget mere kompleks. Du kan ikke så nemt genkende de mønstre, der ligger i den. Altså normalt, hvis du bare har en eller anden sinusmodulation, så kan man ligesom høre, om den kører her. Og den er bare fuldstændig forudsigelig i måden, den svinger på. Fordi den her, den gør det på den gamle måde, eller den analoge måde, selvom den er digital, så får man noget, der sådan er meget mere levende. Hvis vi bare kigger på en delay-linje, og så siger, hvor lang tid delay er der lige nu, så afhænger det af, hvor hurtigt delay-linjen kører, og hvor langt der er mellem læse- og skrivehovederne. Hvis man så begynder at modulere hastigheden af delay-linjen, så skal man integrere den tid, det tager, eller over den afstand, der er på delay-linjen. Der skal man integrere hastigheden, for at finde ud af, hvor lang tid der så er gået, før det når hen til læsehovedet. Altså afstanden kan godt være fikseret, men hvor hurtigt du bevæger dig, ændrer sig. Det er den måde, den fungerer på. Jamen, den kan køre fra en halv megahertz til 2 megahertz. Det er ret meget. Og især ved korte delay-tider giver det nogle ret heftige pitch-modulationer. Det passer ikke. Ved lidt længere delay-tider giver det nogle ret store pitch-modulationer. Yes. Men man kan så også komme ud i, at det ikke pitcher. Altså, hvis du forestiller dig, at du indspiller på et tidspunkt, hvor hastigheden er en ting, og så sætter du læsehovedet ind et sted, der går op i den hastighedsændring. Altså pitchen, du får ud af det er ratioen imellem skrive og læse hastighederne. Så hvis man er så uheldig, at man rammer samme sted igen, hvis det er en sinusmodulation for eksempel, så
kan det være, at der slet ikke er noget pitch shift egentlig. Så du kan slet ikke høre, at du delay-modulerer, selvom du egentlig gør det. Så den skriver og læser fra delay-linjen med varierende hastighed, men ratioen imellem de to er hele tiden konstant. Så pitcher den slet ikke. Delayet kan både køre med en sinus, og også med sådan en random-lignende ting, som egentlig er sådan en, der kører i nogle forskellige linjestykker. Og så varierer man med speed, hvor ofte den skifter retning mellem de der linjestykker. Og dybden varierer, hvor stor hældningen er på dem. Og det er egentlig en meget rar måde at lave en random på, fordi så bliver det ikke sådan noget fuldstændig, men man flyver rundt. Altså det er sådan en meget rar bevægelse, der er i det så, som ikke er alt for tilfældig. I stedet for, at den bare hopper i værdier, så bevæger den sig fra en værdi til en anden, og så skifter den til, at nu bevæger den sig så til en tredje værdi. Altså det er. Men den har også andre meget sjove modulationstyper, fordi for eksempel hvis man sætter den ned på envelope her, også for delay-delen, så virker den egentlig som en pitch shifter, som bliver triggeret. Det den gør, det er, at den sætter for eksempel delay-hastigheden helt op. Det afhænger af en special key, om det er helt op eller helt ned, alt efter hvilken vej man vil. Men lad os sige, den sætter delay-hastigheden helt op på de 2 MHz. Så når den bliver triggeret af et input-signal, fordi det kommer over envelopen, som man sætter med special key 10, så sætter man thresholdet for delay-triggeren. Når den så kommer over det niveau, så laver den sådan set en rampe af delay-hastigheden, som gør, at man får et konstant pitch shift. Så man kan faktisk bruge den lidt som en harmonizer-agtig. Eller i hvert fald til at lave en ekstra tone, ikke? Ikke fulde harmonier, medmindre man selvfølgelig har mange af dem. Men det er også en ret fed effekt, for eksempel til at lave hvis du har en lille tromme, og du ikke synes, der er nok bund i den, eller sådan, du vil gerne have lidt ekstra eller andet, så læg en ind, der er pitchet et par toner ned i forhold til. Og det kan den her jo så klare for dig. Der er så det, at delay-linjen, altså, du kan ikke blive ved med bare at modulere nedad. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver den meget, meget langsom. Og så rammer vi den der halve megahertz som begrænsning. Så stopper den faktisk med pitch shift, indtil signalet så er faldet ned under thresholdet igen. Så hopper den tilbage igen. Men det kan også give nogle ret fede effekter, fordi man så kan lave sådan noget, hvor der er en eller anden, hvis du har en rumklang for eksempel på dit lille tromslag, så bliver den jo også pitch shiftet ned. Men så hopper den op igen efter lidt tid, så du får sådan en... Det kan også være meget fedt. For eksempel både delay og pan og dynamik har de her envelope og trick waveforms, som altså det er forskelligt, hvad de gør. Panorering for eksempel kan man lave sådan noget, hvor den skifter fra højre til venstre. Hver gang man starter med at spille, så gør den det, eller når man stopper med at spille, så bliver den trigget til at gøre det. Og når der så er lyd igen, så centrerer den sådan set bare. Det kan være ret fedt, hvis man gerne vil have sådan en lille tromme, som så panorerer fra side til side i halen, men du vil egentlig godt have, den ligger smask midt i til at starte med. Eller hvis du har en eller anden guitar-tone, der ringer ud, og så vil du gerne have, den begynder at hoppe fra side til side, når den ringer ud, men at den bliver i center, så længe du bare spiller normalt. Men for at justere, hvornår den skal begynde at gøre det her med at skifte fra side til side, for eksempel, eller lave pitch shift, eller lave nogle af de andre ting, den kan med de her envelope og trick ting, så bliver man jo nødt til at kunne indstille, hvornår skal den begynde på det. Og der har man valgt, at det er ikke en primær parameter, som du vil have ude allerforrest på UI'et. Der er simpelthen ikke plads nok til det. Så de ligger inde i special keys i stedet for. Så går man ind i special key 10, for eksempel. Det er den, der sætter thresholds for envelope og trick for delay-modulationen. Special key 11 sætter for panorering, og 12 sætter for dynamik, og 13 sætter så for dynamik. Trick-versionen, der bliver feedbacket nemlig også styret. Så det bliver også moduleret med input-signalet. Og det er så 13'eren, der sætter, hvornår den begynder at skrue henholdsvis op og ned for feedback-delen, alt efter om man har reverse til eller ej også. Men Special Key 103 for eksempel, det er en af mine favoritter, fordi det er deep modulation. Og det den gør der, det er, at den ændrer delay-linje-modulationsdybden til at være meget vildere, end den normalt er. Eller det den egentlig gør, det er, at den slår golden ratio-konceptet fra. Normalt der fungerer det sådan med golden ratio, at delayet
altså delay-tiden har en indflydelse på, hvor dybt den egentlig modulerer ved en bestemt delay-modulationsdybde og en hastighed. Sådan at når man ændrer delay-tiden, så stikker pitchen ikke fuldstændig af. Fordi normalt der ville det være sådan, at hvis du havde en meget, meget kort delay, så bliver ratioen imellem skrive- og læsepunktet på delay-linjen, der bliver ikke særlig langt der, fordi der er så kort tid imellem. Men hvis du tager en længere tid imellem, så kan det lige pludselig være meget langt. Så derfor så får man nogle alt for store pitch-modulationer ved lange delay-tider. Altså lange, der snakker vi måske 50-100 millisekunder i forhold til 10 eller 5. Det er man ikke specielt interesseret i at få det her med, at den sådan kommer til at pitche helt anderledes, når du sætter en anden delay-tid. Så derfor har man introduceret det her golden ratio-koncept, hvor man modkompenserer det. Sådan at dybden egentlig bliver mindre, når delay-tiden bliver længere. Men det betyder så også, at man ikke har lige så meget mulighed for at lave nogle fuldstændig vilde pitch-modulationer, og lave nogle ting, hvor den går rigtig amok. Men Special Key 103, hvis man sætter den til 1, så kan man lave de sindssygste pitch-modulationer med den her maskine. At man kan lave noget, der bare sådan går og laver sådan nogle meget mere syrede lydeffekter. Det er en effekt-ting. Det er ikke noget, du vil bruge normalt i et mix, men hvis du tænker, det kunne være fedt lige at lave noget, hvor det stikker helt af her, så kan man gøre det, og man kan automatisere dybden på delayet også, så du kan få noget, hvor du starter stille og roligt, og så stikker den af. Eventuelt med et fade ud på samme tid, så er det jo fedt, at den sådan lige til sidst forsvinder ud i ingenting. I normaltilstanden har den jo for eksempel det der golden ratio ting, sådan, som sørger for, at den ikke stikker af. Altså, så du kan egentlig forholdsvis nemt komme til nogle indstillinger, der lyder rigtig godt, og så kan du godt lave en hel del om på dem, hvor de stadig lyder rigtig godt. Fordi at parametrene kører og spiller sammen på en måde, hvor det stadig bliver ved med at være i noget af det samme, så du får egentlig det, du gerne vil have, når du skruer på parametrene. Du får ikke et eller andet, en eller anden bieffekt, som for eksempel det her, hvor pitchen stikker fuldstændig af. Altså, der skal man egentlig i de der special keys og lige sige, nu vil jeg godt lige have, at den kan noget vildt. Det modulationssignal, der styrer VCO'en, som laver klokken til delay-linjen. VCO'en er en voltage control oscillator. Så den spænding, der ligesom kommer på der og styrer den klok, den kan vi måle. Og der kan jeg jo så se alt efter, hvordan jeg sætter parametrene, når stor er modulationsdybden så der. Og der viser det sig jo så rimelig hurtigt, at det afhænger så både af delay-tiden, af depth og af speed. Alle dem har indflydelse på modulationsdybden. Og så selvfølgelig waveformen og den special key, der styrer deep modulation. Så. Det, der er kommet mest bag på mig, det er helt klart interaktionen mellem alle de forskellige parametre. Altså, der er virkelig tænkt over, at de skal interagere på en måde, hvor man får det, man gerne vil have, lydmæssigt, og ikke rent teknisk. Altså, så når man skruer på depth, jamen, så skruer den ikke bare på dybden af modulationen. Den tager højde for, hvad din speed står på, hvad din delay-tid står på, om der er andre ting, der sådan... Special Key 26, som bestemmer, hvordan den muter, når du trykker delay on her. Der kan man enten mute på indgangen eller udgangen af delay-linjen. Eller begge dele. Og det afgør noget med, når man slår den fra, når man får delayet lov til at ringe ud, for eksempel. Når du slår den til igen, har den så husket, hvad du spillede tidligere, så starter med delay med det samme. Den special key, den har så også indflydelse på, hvad der sker med panoreringsmodulationen, eller den statiske panorering, når du slår delay fra på direkte signalet. Fordi selvfølgelig er det sådan, at hvis det signal på udgangen af delay-linjen får lov til at leve videre, selvom du slår delay fra, indtil det ligesom ringer ud, så du kun muter på indgangen, jamen så vil du gerne have, at det direkte signals panorering egentlig bliver bibevaret, for at du ikke får sådan skift lige det, du slår den fra. For du vil netop gerne bruge det, at den ringer ud. Så hvis Special Key 26 står til, nu kan jeg ikke huske værdien, 1 eller 0, så ændrer den ikke panoreringen direkte signalet. Hvis den står til noget andet, så gør den. Så sætter den direkte signalet ind i center, når du slår det lede fra. Og altså de her små detaljer med, hvordan en eller anden obskur special key har alligevel lige en indflydelse på, hvordan den her knap den virker.
Og det er der virkelig meget af i den, altså, hvor det har indflydelse på kryds og tværs. Også noget af det mere skjult end andet, og også noget af det i nogle situationer super fedt, og i nogle situationer ikke så fedt. Men det, at der er tænkt så meget over den interaktion, det er ret fedt, synes jeg. Og det overrasker mig virkelig, at det er så gennemført et produkt. Delay og direkte parameteren her for panoreringen. Der kan man skifte imellem, hvad panoreringen egentlig panorerer, kan man sige. Så hvis du sætter pan herover til 0 for eksempel, så ligger lige nu ligger både direkte-signalet og delay-signalet i center, selvom den står på 0. Den skulle stå på 50, hvis de skulle ligge i center. Men det er fordi, at delay og direkte her, de ikke er slået til. Så routingen er ligesom ikke sat op til at panorere. Men så trykker jeg for eksempel på delay, så bliver delay-signalet nu panoreret helt til højre, tror jeg nok det er. Nej, det er det ikke. Det er venstre. Og der så er det direkte signalet, der bliver panoreret. Det er så modsat, så det bliver panoreret til højre. Og her er det så dem begge to, men modsat hinanden. Men der er lige en lille god finte ved det, nemlig at når ingen af dem lyser, så er delay-signalet, det er faseinverteret i højre side. Og det betyder, at når man laver nogle meget korte delay-tider, så noget her for eksempel, og modulerer delay-linjen, så får man faktisk en ret fed stereo-chorus ud af det. Selvom der kun er en delay-linje i apparatet, så bliver det en ret fed stereo-chorus, fordi at de notches, der kommer fra chorusen, de ligger modsat i højre og venstre kanal. Så man får en ret fed stereo-effekt ved det. Hvis man til gengæld skruer delay-tiden op, lad os sige, vi sætter den på 500 millisekunder, så hører du det ikke længere som chorus, og så får du ikke den kampfilter-effekt, som chorusen normalt laver. Sådan opfatter man det slet ikke længere. Så hører man faktisk et delay i stedet for. Men det er forståeligt nok, at det er blevet lavet i originalen, fordi det er super fedt, når man har de der korte delay-tider. Så man kan lave nogle fede både chorus og flanger-effekter med den. Man kan så snyde den lidt ved så at sætte for eksempel panoreringen til, og så bare sætte den ind i center. Det er sådan et workaround på den. Fordi nu, lige så når man sætter panoreringen til, så er den ikke fasevendt længere, fordi så er det nok, fordi man gerne vil panorere signalet, i stedet for at have noget, der egentlig er fedt stereomæssigt. Så slår man den til, og så sætter den ind i 50 og slår modulationen fra, og så undgår man det her fasevendningsting. Altså, man kan vælge, om man vil modulere delay, pan eller dynamik. Eller rettere sagt, man kan vælge, hvad man vil styre her. Men de er alle sammen aktive på samme tid. Så du kan sagtens modulere delay-linjen samtidig med, at du bruger envelope-triggeret dynamikmodulation, og imens du kører panoreringen rundt i et eller andet random mønster, eller laver det envelope-triggeret også, eller sådan noget, ikke? Så du har egentlig 4 forskellige typer af modulation til hver target, men de 3 targets, de kan køre på samme tid, alle 3. Så det giver jo 12 forskellige kombinationsmuligheder. Udover at der så inden for hver selvfølgelig er forskellige modeller med reverse, og du kan ændre retning af det ved hjælp af special keys og ting og sager. Så der er virkelig, virkelig mange kombinationsmuligheder for at lave modulation her. Altså hvis du vil have noget chorus flange-agtigt noget, så er det typisk, at man vælger enten en sinus eller en random til en delay. Så har du ligesom den til at køre. Så er det sådan nogenlunde på plads. Så kan du lave noget panoreringsmodulation oven i det, hvis du så gerne vil have noget, der kaster det lidt rundt i stereobilledet, noget Leslie-lignende effekt eller sådan noget. Fordi Leslie i sig selv laver jo også noget chorus flange-agtigt noget, fordi at den netop bevæger sig. Så det giver egentlig også en pitch-modulation, ligesom det vil gøre at ændre det led. Men så er der jo også panoreringsdelen af det. Og der kan du ligesom, ved at kombinere de to, så kan du egentlig lave noget Leslie-lignende noget. Men en typisk brugscase, den er svær at sige, fordi den kan så mange forskellige ting, fordi den kan alle de her chorus flange ting, men den kan også virke som en delay, eller en docking delay, eller sådan noget, og du kan kombinere det på samme tid også. Så jeg ved ikke, om jeg vil sige, at der sådan er en måde, den typisk står på. Ja, så skulle det være, fordi at det tilfældigvis er i preset 80. Det er der, maskinen starter op, så det er nok der, den står de fleste steder. Men den er meget mere kompleks og kan enormt mange flere ting. Især i modulationssektionen, der er den jo virkelig, virkelig langt frem. Og det gør også, at man kan lave en meget mere færdig lyd med det her ene produkt, end man har kunnet med meget af det andet. Der har man ligesom skulle kombinere en chorus med en panoreringsting, med en dynamikting, og altså, der kan man ikke sådan, den her, den kan det hele på én gang.
hvis de havde bygget en rumklang ind i den, så var den sådan set ved at være komplet.